Da jeg var en lille dreng, og når man er sådan en nydelig ældre herre som mig, så taler vi altså om for mere end 50 år siden. Der var jeg hver weekend ude hos min mormor og morfar. Jeg blev afleveret om fredagen efter skoletid, og så blev jeg hentet igen af far og mor om søndagen. Men før vi skulle hjem, fik vi altid mormors dejlige søndagsfrokost. Der var visse ting, som altid skulle stå på bordet. Mormors små lune frikadeller og ikke mindst hendes æbleflæsk. Mange forbinder jo æbleflæsk med julen, men hos mormor, der fik vi det altså hele året rundt. Der var ikke så mange dekadarer ved hendes æbleflæsk, men hold så op, hvor smagte de godt. Prøv at kigge med. Og man kan ikke sige, at det er en voldsom ingrediensliste. Vi skal bruge nogle gode madæbler og noget flæsk. Og flæsket har jeg saltet natten over. Udover det skal vi bruge lidt sukker. That's it. Jeg sætter flæsket over på en kold pande. Jeg ved godt, at mange laver flæsk i ovnen, men lige til den her ret, der skal det altså være på en pande. Så skræller og udkerner jeg æblerne. Og skærer dem i lidt mindre stykker. Jeg vender flæsket løbende undervejs. Og når det er sprødt, tager jeg det af panden og lader det dryppe af på køkkenrulle. Jeg hælder noget af fedtet fra panden, og så kommer jeg æblerne på og lader dem stege, til de falder lidt sammen, men ikke er helt udkogte. Hvis de ikke afgiver særlig meget væske, så giver jeg dem eventuelt en lille sjat vand undervejs. De får også lidt sukker. Hvor meget bestemmer man selv, men resultatet skal gerne være sådan lidt sødt-syrligt. Jeg lader æblerne blive lunkne inden serveringen, så synes jeg altså, de er bedst. Et par skefulde af den på tallerkenen. Og nogle stykker sprødt flæsk. Sådan der. Og der må også lige et stykke rugbrød til. Men så er det bare at gå i gang. Og ja, jeg synes altså, det er nemmest at spise flæsket med fingrene. Og måske lige lidt hjælp af en gaffel. Og den der kombination af det sprøde, lidt saltede flæsk og æblerne, som balancerer mellem det søde og det syrlige, det er altså fantastisk. Og lige en lille bid rugbrød til. Den ret, den bliver jeg aldrig træt af. Tak til mormor. Ja, det kan godt være, at der er nogen, der vil have bløde løg og timian og ikke skræller æblerne osv. osv. Men sådan her lavede vores mormor altså æbleflæsk. Og ved I hvad? Det var der ikke nogen, der brokkede sig over. Kig med i morgen, hvor det kommer til at handle om lidt til den søde tand i julekalenderen. Hej med jer.